Jeg er back on track inde i Brawl Stars, og i dag der bliver det rigtig spændende, fordi vi skal nemlig helt op på 10.000 pokaler inde i Brawl Stars. Jeg har glædet mig så meget til den her video, mere end hvad jeg lige tror. Det er faktisk også sådan, at jeg kom herop i går, altså op på de her 9.931 pokaler, og så sagde jeg til mig selv, Kattis, nu stopper du med at spille med, fordi hvis jeg spiller med, så kommer jeg altså op på de 10.000. Så i dag, der er det simpelthen tid til, at jeg faktisk skal nå det, og for lige hurtigt at tage en lille sammenligning her. Lad os lige se, hvad de andre er på. Foxy, næsten 7.000 pokaler, det er altså ikke dårligt. Foxy, han er ved at komme op af, og det kan jeg jo ikke så godt lide, faktisk. Og så er der Judex hernede. Hold derop, hvor Judex bare ikke spiller mere. Altså, prøv lige over, hvad det der 14 dage siden. David, nu må du lige tage det lidt sammen, ikke også? Altså, jeg ved ikke lige, hvad der sker for det. Det ved jeg simpelthen ikke. Og Værsinger, 738 pokaler. Altså, Værsinger, der gik noget helt galt der. Det er da godt nok. Men vi skal simpelthen ind i noget solo showdown, og jeg glæder mig rigtig meget til den her video. Men før vi fortsætter, vil jeg gerne lige fortælle jer alle sammen en lille ting. Jeg har nemlig lige udgivet et helt nyt skolesæt. Hvis I ikke allerede har tjekket ud, så kan I altså tjekke det ud. Jeg kan klæde på mig selv. Det er inde på geekpro.dk/chattisemc. Hvis man gerne vil tjekke det ud, så kan man i hvert fald finde den. Der er link i beskrivelsen. Der er også, står også linket her på skærmen. Og det kan i hvert fald klart anbefales. Det er en mega, mega fedt skolesæt. Så nu må jeg, at der snart og snart kommer skole igen, så kunne det da være rimelig fedt at have et chattis skolesæt til skolestart. Det synes jeg i hvert fald. Vi lige se, er der nogle mennesker her? By the way, jeg spiller som Jean. Nogle af jer ved måske ikke, at jeg har fået Jean, men det har jeg simpelthen unlocket her i går, og jeg har allerede opgraderet Jean en rimelig god del. Lad os se her, kan vi lige få ham derud? Det vil være ret lækkert. Oh my god. Selvfølgelig er der så mange mennesker derovre. Kan vi lige gøre sådan der? Nej, okay, jeg rammer ingenting. Okay, fedt. Jeg løber bare. Vi skal bare væk. Jeg skal bare holde mig i live her. Altså, det handler bare om, at jeg skal have nogle pokaler, ikke? Altså, det er lige meget, hvor mange pokaler jeg får. Jeg tror allerede, at jeg får pokaler nu, hvis jeg dør. Men det kunne være godt nok, hvis vi lige kom på en tredje plads i stedet for. Det ville gavne mig lidt mere at sidde inde i den her bus. Gør det ikke? Jo, jeg vidste. New it. Kom så her. There we go. Han er ude. Nej! Nej, okay. Fair nok. Jeg kom på en tredjeplads der. Det er ikke dumt. Det betyder 7 pokaler allerede. Okay, altså hvis vi bare fortsætter på den her måde, så kommer det ikke til at tage super lang tid at komme op på de pokaler, vi skal. By the way, hvis I sidder og kigger beskrivelsen igennem, og I lige pludselig undrer jer over, hvorfor der er et link til noget helt andet, så er det fordi, at der snart kommer et awardshow, der hedder Simpaprisen. Hvis I ikke kender til Simpaprisen, så er det altså Danmarks awardshow til YouTuber og content creator i det hele taget. Og man kan simpelthen gå ind og nominere mig derinde, hvis man gerne vil hjælpe. Det kunne være super, super fedt i hvert fald. Jeg synes, det kunne være det sejeste at være nomineret til Simpaprisen. Hvis I ikke allerede har nomineret nogen, så må I meget, meget gerne gå ind og stemme på mig. Det kunne være super sejt. Lad os lige det her. Kan vi lige få ham ud? Det kunne vi godt. Lækkert. Jamen, allerede kill der. Og by the way, det I skal nominere mig til, hvis det så var, det er nok årets gamer eller årets upcoming på Simon Favreli-kanalen. Simon Favreli-kanalen bliver nok uploadet super meget på i år. Så jeg ved ikke, hvor meget det vil give mening. Men i hvert fald gaming, fordi jeg har virkelig, virkelig gamet meget i år. Altså, det er videoer hver dag, og det har jeg postet i rigtig, rigtig, rigtig mange dage. Eller, basically har jeg faktisk, jeg har postet videoer hver anden dag de sidste 2 år. Det er ret sindssygt, at jeg ikke har sprunget en eneste video over. Det er ret vildt. Åh nej, nu dør jeg. Gør jeg ikke det? Okay, showdown. Jeg er kun mod ham derovre. Vi ved, hvor han er henne. Og han ved også, hvor jeg er. Det er lidt skidt der. Hvorfor skader han 4.000? Okay, det er nok kun de der bomber. Okay, jeg har ramt ham. Hvordan kan han skade 4.000? Okay, det her det kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide det her. Hvorfor skader han så meget? Vil han være venlig at stoppe med det? Kom nu her. Nej, jeg fik ham ned på 800 liv. Nej, okay, det er tæt på. Det er tæt på. Men en anden plads, det er heller ikke dumt. Jeg får 8 point lige her. Men jeg får også 5 i bonus. Vi har en rimelig høj win streak lige nu. Det betyder faktisk, at jeg allerede er rimelig højt oppe i forhold til, hvad jeg troede. Fordi før der fik vi 7, der har jeg også fået 4 eller 5 i bonus. Så det har givet en del mere. Og hvor meget er vi på helt præcis? Okay, 9.965. Ikke dumt, ikke dumt. Hvad vil det her sige? Men jeg kan få en free megabox. Nice! 86 points og en masse andet ikke. Okay, det var ikke sådan specielt godt, det der faktisk. Det var sådan okay. Ikke sådan mega vildt. Og jeg kan stadig ikke opgradere Jean, vel? Ej, prøv at se, hvor meget det kræver, altså. Jeg vil gerne have den her oppe. Jean's Magic Hand also deals enemies, eller deals damage to enemies. Det vil jeg rigtig gerne have. Det koster bare 2.000. Det er ret mange penge lige at bruge på det. Bare, vent lidt. Ja, altså, nu sidder jeg lige og tænker på noget, ikke? Jeg er faktisk i gang med et ret stort projekt lige nu, sammen med nogle ret vilde mennesker. Og det er ikke nogen, I kender højst sandsynligt. Men som I nok ved, så har jeg spillet rigtig meget Fortnite på kanalen her også. Og det er lidt sådan, at vi er ved at arbejde på et kæmpe Fortnite-map, der kunne være det sejeste at få udgivet. Og det kommer højst sandsynligt ud
når næste Fortnite-sæson starter. Så det glæder jeg mig en lille bitte smule til at vise frem til jer. Det bliver altså ret vildt. Åh nej, og nu dør vi med det samme. Okay, det giver minus det der. Men det bliver ret sindssygt at vise frem til jer. Og altså, jeg kan love jer for, at vi arbejder hårdt på det. Altså, eller de gør. Jeg arbejder ikke så hårdt på det, fordi jeg er ikke så god til at kode og sådan noget der. Men vi har i hvert fald en masse mennesker til det. Der ja, det bliver virkelig fedt med. Og det kommer til at være mega, mega sjovt at spille med venner og sådan noget. Så det skal I glæde jer til. Det kommer altså snart. Og det skal jeg selvfølgelig nok vise frem på kanalen. Så det er mere at holde øje med mine Fortnite-videoer. Så skal jeg nok lige fortælle lidt om det. Det kan også være, at jeg fortæller noget om det i mine Brawl Stars-videoer, når det udkommer. Det tænker jeg i hvert fald kunne være interessant for nogen af jer. Okay. Ej, jeg dør her. Gør jeg ikke. Det er løgn. Ikke igen. Mener du det der? Oh, jeg får ham. 200 liv tilbage. 200 liv. Okay. Jeg er meget, meget glad for, at jeg overlevede det der. Okay, jeg skal ikke få ham der hed tættere på. Fordi han er typen, der skader meget close range. Og ikke sådan super meget long range. Det vigtigste er, at hvis jeg skader ham low, så kan jeg altid hive ham over til mig. Det er det, jeg skal target. Okay, se. Jeg løber op her og får det der point der. Hvis jeg lige kan få lidt ekstra bonus. Jeg hiver ham ud i zonen. Nej, var det tæt på? Det kunne have været det vildeste. Jeg skulle bare have løbet mere ud i zonen, da det var. Og så bare lige have hed ham hele vejen derud. Det ville have været vildt at gøre. Jeg mangler kun cirka 30 pokaler mere. Så er vi oppe på 10.000. Jeg glæder mig. Jeg er så vildt, jeg kom op på 5.000 på sådan en uge. Og nu er jeg her, hvor jeg er ikke engang oppe på 10.000 endnu. Altså, det tager noget tid at grinde op, det vil jeg gerne give jer. Og der er også mange af jer derude, der siger, at I er oppe på 20.000 og sådan noget, men I har spillet det i 3 år og sådan noget. Altså, det er sindssygt, så længe det tager. Det tager virkelig, virkelig lang tid, også fordi man gider ikke så at spille hele tiden. Okay. Hvis jeg lige kan få ham derud, vil det være virkelig, virkelig godt. Nej! Skyder den forkert. Okay, nice. Vi fik ham ud i det mindste. Men jeg får ikke boostet. Det kan jeg godt være lidt træt af lige nu. Jeg kan godt mærke på det hele. Ved du, hvad jeg tror, jeg gør? Jeg gør sådan der. Nej, så rammer jeg ham ikke. Oh my god. Oh my god. Okay, jeg bliver low her. Der er 6 tilbage. Jeg skal bare holde mig i live, faktisk. Det er bare alt, det handler om lige nu for mig. Oh, der bliver smadret kasser heroppe. Det kan jeg ikke klage over. Det er super godt. Jeg løber ud og henter den der. Jeg er ligeglad. Jeg skal nok nå det. Ja, tak. Gina er altså også forholdsvis hurtig. Det er en hurtig nok karakter, så vi kan godt gå ud og hente ting og sådan noget ude i zonen. Det er ikke fordi, det gør det helt store. Okay, der er mennesker herovre. Kan vi lige gøre sådan der? Kan vi ramme nogen? Åh, oh, det kunne vi godt. Okay. Cool nok. Vi har fået den ene karakter ud, men det er ikke en karakter. Det er ham deres superpower. Fordi jeg spillede selv meget ham. Det er Larry and Lurry. Og Larry and Lurry er jo virkelig, virkelig gode en god karakter at spille. Men hold da op, hvor den er så irriterende. Se, nu handler det bare om for mig at løbe. Ja tak! Okay, vi får ham ud. Let's go! Det betyder et rigtigt win den her gang. Altså en første plads. Okay. Han er ramt i hvert fald ham dernede. Det er stærkt. Okay, han har ramt lidt mere end lidt. Sådan der. Bum! En død! Det er godt. Så jeg har taget min første person ud. Der er også en anden en, der har fået... Der er 3 ud nu. Ikke dumt, ikke dumt. Jeg er sikret at gå i 0 nu i hvert fald, tror jeg. Det er rimelig sikker på. Altså, det ser, vi skal bare lige have den der ud også. Kom nu. Altså, jeg kunne godt tænke mig, at jeg skadede noget mere med Jean. Altså, den skader virkelig ikke så meget. Endnu. Den kan komme til at skade meget. Okay, jeg tror, jeg skader ret meget lige nu, faktisk. Fordi nu har vi fået rimelig mange power-ups. Det skal nok give god damage, det her. Jamen, det er i hvert fald en der for 450. Ikke dumt, ikke dumt. Ej, okay, nederen. Jo, vent lidt. Hvad sker der? Han har overtaget mig. Han løber ud i zonen med mig. Vil du lade være? Hvordan kan man det? Han kunne overtage min krop. Og så bare løbe med mig ud i zonen. Altså, genialt træk. Men altså, lidt nederen gjort. Vil jeg da gerne sige. Okay, det skader da også. Lige lovlig meget. Hold da op. Jeg blev meget løv der. Hvordan kan han kaste så langt? Åh, der er en sidder en der. Ham 450. Nej! Åh, der dør jeg. Åh, det er ærgerligt, det er ærgerligt. Åh, ham der, han vinder. 100%. Okay, det er en god karakter. Det skal vi altså lige huske.
Det er en virkelig, virkelig god karakter. Jeg ved ikke, hvad den hedder, men den er god. I det mindste går jeg i plus i hvert game nu. Det er ikke dumt. Okay, 9.985. Det er rimelig godt. Vi skal i hvert fald have et par wins mere. Hvis vi får to wins, altså en reelle wins, så er vi deroppe. Jeg har også taget mig 17 minutter faktisk at grinde mig de der næsten 70 pokaler op. Det er okay timing faktisk. Altså, jeg synes ikke, det er dårlig tid, vi har brugt. Nu skal jeg lige sørge for at få ham derud. Vi skal også lige tænke på, at jeg spiller med en karakter, jeg har spillet lidt med. Så det er ikke fordi, den er sådan helt low og mega nem at komme op med. Vi er mod rigtige spillere. Det er ikke bots, det her. Lad os se på sagerne. Bum. Den derude. Og lad os lige få en mere. Bum. Sådan der. Nice. 7.600 har jeg af liv lige nu. Det er ikke dumt. Hvis jeg også lige kan få den her power op, så er jeg seriøst så OP. Jeg er OP nu. Okay, hvad sker der? Hvad sker der lige? Jeg får alt det der. Jeg har 11 i power-up nu. Det er over 10.000 liv. Og ham der kommer hen. Du er død. Altså, det tager 2 hits. Jeg skader over 3.000. Hvis jeg bare lige skyder en gang ind her. Der står ingen. Der står ingen deroppe. Cool nok. Du er så færdig. Skal jeg lige tage ham ud? Bare sådan lynhurtigt. Bum, færdig. Du er done. Oh my god, jeg skader meget. Sådan der, okay. Super. Jamen, der var et rigtigt win der. Det vil sige, jeg mangler faktisk... Umiddelbart... Jeg mangler bare 4 pokaler. Altså, jeg skal bare få en 4. plads nu, eller sådan noget. Så er jeg deroppe. Jeg tror, endda en 5. plads vil kunne gøre det. Jeg er ikke sikker, men altså, det kunne være ret sejt lige at få kommet op på den her runde. Okay, så alt det handler om for mig nu, det er at holde mig i live. Det er faktisk bare det eneste, jeg skal her. Nu skal jeg lige se, hvor giver det mening at løbe hen. Måske lidt heroppe af. Mhm. Der er mange mennesker herover også. Så vi kan nu bare lige... Ja, han har ramt meget, ham der. Stærkt. Der kommer også en der. Ej. Okay, det her det er skidt. Det er en meget, meget skidt situation, jeg står i. Nej, det blev en 7. plads. Okay, den går i 0, gør den ikke? Jo, den gør. Okay, det er fint. Det er fint. Jeg mangler stadig 4 pokaler. 4 pokaler, det burde være til at få. Okay, here we go. Jeg skal over have fat i den derovre. Sådan der. Den er ude. Der er også mennesker heroppe. Nej, der står ikke nogen i bussen. Okay, der er her. Nice, jeg fik dem begge ud. Det der betyder, at jeg sikrer i hvert fald en 6. plads. Og også en 5. plads nu. Men ham der kan hoppe over. Det er ikke gennemtænkt, det her. Ja, jeg tænkte nok, det ville ske det der. Okay, det er fair. Det er fair. En 5. plads. Hvor meget giver det af plus? Plus 3. Jeg mangler en. Mangler jeg ikke en? Okay, ved du hvad, vi hopper lige tilbage og kigger. Jeg mangler en pokal. Det her, det er et vildt screenshot. Skal vi lige screenshot det engang? Altså, fordi det er lidt sejt. Det er lidt sejt, at man har en pokal til, at man er oppe på noget så vildt. Sådan der. Okay, det bliver det her game. Det bliver det her game. Jeg kan mærke det helt ind i kroppen. Jeg kan mærke det. Det her, det bliver gamet, hvor vi rammer 10.000 pokaler. Og det bliver rigtig vildt. Lad os se her. Okay, så hvordan starter vi ud? Vi er mod 2 af dem dernede. Det er ikke de bedste nogen. Det er ikke Larry and Dory. Så de er ikke sådan specielt gode. I hvert fald ikke efter min mening. Det er dem, der bare lever på energidrik. De er sindssygt hurtige. Okay, jeg får ramt ham der for en del. Ikke dumt. Not bad, not bad. Okay, han har ramt meget, men altså... Han bliver ved med at heal. Jeg tror, han healer, hvis han selv løber ind i det der. Men det er fint. Ved du hvad, jeg har sindssygt mange power-ups hernede, hvis jeg kan claim alt det her. Det kommer til at tage noget tid at claim. Men når jeg får det hele claimet, så skal jeg nok være stærk nok til at kunne tage mange ud. Lad os se her. There we go. Vi har det hele. Det er 4 i power-up allerede. Det er ikke en dårlig start. Altså, hvis jeg nu lige kunne lave sådan en der, så bliver ham der ramt. Han begynder at kaste sindssygt mange af de der flaske efter mig. Ikke sødt gjort, mester. Ej, okay, det her er skidt. Det er meget, meget skidt. Jeg skal bare opad. Okay, det her, det kan godt gå hen og blive en lille smule dårligt for mig. Ja, det gjorde det også. Okay, men det er fint. Det var en 3. plads. Det betyder... 6 plus. Ja, tak. Er vi klar til at lige hoppe ud i lobbyen her? Okay, vi åbner.
Og vi får Edgar emote unlocked. Okay, cool. Og 10.000 pokaler, let's go! Okay, det er de første 10.000. Altså, nu er vi endelig... Altså, første mål var 1.000 pokaler. Og så følger jeg lidt et andet mål. Var det 5.000? Altså, det ved jeg ikke engang, om det var. Det er sådan et delmål. 10.000, det er sindssygt. Nice, okay. Jamen, så betyder det, at vi har det der badge nu, og det synes jeg ikke er dumt. 10.000 pokaler i Brawl Stars, mine damer og herrer. Det er sindssygt. Hvis I nåede den her video, gør noget som et kæmpe like og subscribe til kanalen. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Vi nærmer os altså også 30.000 abonnenter på den her kanal. Det kunne være sindssygt at ramme. Altså, vi skal nå at abonnere, hvis I ikke allerede har gjort det. Og ellers, så er der ikke så meget at sige, end hvis du gerne vil se mere fra mig, så kan du trykke på video på skærmen lige her. Og ellers ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!